is not lost at all. Jeg skal se efter. Nej, lige her. Jeg skal nok selv. Alle har taget tørne, som de os love. De nåede inden aften. Hey! I morgen kan vi begynde. Ja, gerne, når du smiler, stille straks. Vi sikrer alle tabak, nu så skal vi ligge her foran. Tag du flasken med ud. Gå ud med din arm. Hvad skal du se, det giver dem nye kløfter. Et vin skal slukke tørsten og hjælpe på humøret. Tænker kun på andre. Hvordan du mener? Du vil, jeg drikker sjældent, og min pibe slukkes. Gør min kærlighed. Og nu kys du min egen. Så helt, at man kunne kvæles. Jeg forstår det, men jeg kan nå lidt. Se, din tur skal bli slukket. Disse ansikker, man går og slæver. Skønt er noget talper. Vi skal jo spise. Kom nu. Tør og hold kæft, og lad mig være. Min arme ryggen er ved at Sikken hedder Valuiti, og der er nu en omgang. Ja, hvis det er en omgang, kammerater, drik om alle her, skynd jer. Hør så, skynd jer. I vinen skal vi hente på ny alm og kraft. Det var fint, han kan se det, men nu vink til alle sammen, her talpa og tinka. Kom, lad os at drikke for den, der har skænket. Hæld jeres glas, skål da, skål da. Tak for den gode vin og for glæden, den kan. Jeg siger ikke nej. Kom her og få lidt vin. Se, der har vi musikken, hvor den kommer til pas. Lad os vinen trukne, hvad så vi køber ind. Skål for kaptajnen, bravo. Tak for skænken. Hele mit ryg på jorden ligger gæmt i mit glas. Musik, herr professor, spil op. I skal høre en kunstner. Jeg har bare forstand på musikken. Nu jeg kan danse til den. Til hvor dejligt. Jeg er altid til tjeneste med armen. Top. Og jeg tog dig på ordet. Så danser jeg med fruen. Den musik, den passer godt til dansen. Tænker du fejer guld, når du danser? Nå, slip så, hold af mig. Hvad
no, og den sier det ulto. Kan vi seile i neste gode minuto? Måske. Men talpa, og tinka bliver de. Begge to, ja, og Luigi. I går troede du det ikke. I dag, tror jeg. Fordi jeg vil ikke, han skal gå her og sulte. Han klarer sig da sagtens. Ja, vist, det gør han sagtens. Og netop derfor, en driver du uden lige. Ja, utilfreds, det er du med alt og med alt. Han beholder den bedste. Det begynder at mørkne. Måske for hissig. Men bevares, du slår mig jo ikke. Inden længe kommer våren. Hvad var det bedre? Men jeg tænkte, så var det nok bedre end den tavshed. Den der, som snøjer pisken. Inden længe kommer våren. Den der lever for at elske, løber livet lidt forbi. Det er sangen om min bi. Sig mig nu, hvad det er. Intet, intet. Den der vinder kommer døden. Når vi er her i byen, er jeg glad og fornøjet. Det er klart nok. Hvorfor? Den der lever for at elske, for I står på livets sti, indtil alting er forbi. Ligesom hjertet hos Mimi. Stykker
ting, som en gang var pant på en evig elskov. Glæder og sår. Alt går i sækken, hvem det end stammer fra, rig eller fattig. Hvad så i pakken? Det et hjerte til kaprale. Det min missekat, så fin min pels, og så smukke øjne har ingen anden. Ja, jeg vil tro, den kat bliver godt for kælen. Han fortjener det, min sanden. Min misse kat, min perle, når han må gå i byen, og han holder mig med selskab, hvor han spiller, når vi kender det vel vidt. Nu kører vi her uden fornærmelser, ellers en syg mistro. Når han spinder, så ligger han og tænker. Brun, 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 hellere herre, ikke for dette, en tjener i så hønserne. Hellere nøjes med et par skiver hjerte, end at betale og kære Madammen, er du på skader? Jeg talte far om katten til gjort jætter. Hør, Luigi, i morgen skal vi nok laste stangjern. Vil du give os en hånd? Det skal jeg gerne. Godnat, alle sammen. Hvad har du hastværk? Så skal han ud og drikke, og hvis jeg var din kone. Nå, hvad så da? Så skulle jeg sørge for, at du i alle fald ikke salmenat og drak på kroen. Du må jo skamme dig. Nej, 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 min fin er god nok. Den slukker dagens mange sår. Ude i det hele må man tænke. Og så lærer man jo ikke. Ja, du har ret, lærer med at tænke. Men bare krumme ryg og bøje nakken. Til os ingenting at give, og glæden følges altid kun af smerte. Smid sækken kun på ryggen og hold kæft. Du fortærer i dit ansigtsvild. Til kærlighedens timer må du stjæle dig. Og den fryd, som din elsker burde skænke, den ude bliver af rejse for din hverdag. Alt er dig nægtet, alt undtagen livet. Intet håb er ved morgengry dig givet.
dir sein Hirn, wie ein bitter sein Hirn. Mein Wahlen nach dem voller Wehren denke. Füll mit Exempel, Dreik! Was da? Bewahr's will, noch progens uni morgen alle sammen. Bis gosser stel, jeg tiltrædt. Åh, om vi bare snart kunne købe os en hytte, mere skulle jeg aldrig ønske. Du drømmer jo om at bo på land. Thank you.
Elise, na was sie tun, wie ein Blio. Fast moi ein Teilen me, Kapteinen. Noch sehr man die Sokulaften. Guaften, ossa pocken syn. Ja, til å hus på landet, ikke selv måske kunne bygge, men en ord på kogna dannet, hvor jeg selv kunne gå i skygge, mens vi gamle slikker sulte, ligesom vores kamorale. Vi vil gerne til vi køder, vi kan sove lidt og kvaler. Pro Kapteinen, vor dir wille gerne tale mit dem Aline. Mein Fürst will ich tacke, vor dir die behalt mei. Der Efter will ich spar, und mich die vermulit, ade ich komme til Ruan, und lul mein Münster, die Ruan, wer du zosse, der die Mell ferre, umulit at få arve. Det vel så. Så må jeg blive. Hvor skal du hen? Lanternerne skal tændes. Så godnat, der kaptajn. På gensyn. Sig mig, du bærer jo om at mønstre i Rouen. Jeg kan ej længere dele dig med ham. Jeg forstår dig, det er grusomt, men tro mig, jeg lider nok mere end du, for jeg vil blive hos ham her på morgen. Jeg forstår dig, men nu lider det pine for mænke, men når så du er hos mig fri.
immer zusammen, ist die erste Tät erinnert. Und dann kommt der vor so heftig. Mein Malik, erst die Oleine, auf voller Wange um. Wie fliegt die Wunder, wie müht es? Die Himmel, die erst ohne, wie das die hinan. Stat il senso a tu jai como siden jai trodde fjord rett i alle han blive ja vem lui tu dir dovit spørsmål non ut spu man hat vilit. Der alte Lieder gehöre. Mentin, kannst gut um mein Hellhöf führen, Hans und Rico. Ja, Hans Rico, vor Glimmes, ihn ist so, vor Kronen ein Lula. Ja,
Vamos, che ti ha fatto il can? Ma nu. Tu veda tenes la dosse te che intrasivo me. Miei vil, tu esco me. Oh!
allting erfanden. Du selbst, wie gesagt. Oh, ihr Wies, nest du nicht. Sag und erda, Michele, nun moja soll. Oh, du, und ich seh, jai komm aus Hiesen. Dient heute. Alle Kraft, Mensch, all du dienen.
Du som jag sagt dig, att du icke kunde sova. Till vem hade jag sovit dig för, än vad jag sagt? Vi är klämt nog dina nerver. Sikkert där nog mina nerver, så är du icke bry. Och jag ser dig lite måste. Åh, här i min kar! Eller på fulla tag.